Vi kører. Det er fucking Justin Bieber. Hvad siger du? Hvad? Lad mig kalde mig Justin Bieber. Du ligner, hans bror. Man. Jeg ligner faktisk hans fætter. Hans far. Hvad sker der, Fabian? Går det godt? Hvad sker? Går vi ikke tage, på ham? Nej, jeg kom nu. Man tror ikke, jeg kender Fabian eller hvad, bro? Ja, fam. Hvordan går det? Det går rigtig godt, tak. Der sker rigtig meget. Hvad sker der? Der sker det, at jeg skal til udlandet og spille her den anden. Så det er luksus. Hvorhen i Serbien? Berlin, desværre. No. Serbien kommer her til sommer. Til sommer? Ja. De har lige blevet kåret til den bedste festival, jo. Så får man booking dernede? Ja, jeg skal nok ringe til min ferie. Er det der gay parade, eller hvad? Jo, okay. Ej, hvad hedder det? Berlin i morgen. Berlin i morgen. Hvad er det for noget? Det er undergrund trap-agtig fest, som jeg skal ned og spille. Ja. De har booket mig, fordi de har hørt min egen musik, og... Jeg håber ikke, de har hørt en andens musik i hvert fald. Altså, jeg har booket som artist, og ikke bare som DJ, så det er sådan... Sindssygt. Det er en fed booking. Det er fedt job at spille også, fordi altså, folk kommer for at høre en, og ikke bare for at høre en DJ spille noget andres musik. Ja. Sindssygt. Det du også... Det. Ja. Du kommer også til at spille med dine egne produktioner? Ja. Ja, okay. Kan du ikke fortælle lidt om det? Din overgang fra at være DJ til producer? Jo, helt klart. Nu er vi inde på det. Helt klart. Jamen, altså... Jeg startede sådan med at være DJ og producer samtidig for 7 år siden-agtigt. Og så har det sådan ligesom bare overlappet, da min interesse for at spille musik begyndte min interesse for at lave musik også. Og så startede jeg bare sådan lidt, altså der var lille, har jeg lavet sådan meget rap-tekster og bare sådan noget. Sådan, altså altid har haft rod i hiphop. Mine forældre spiller jazzmusik, ja. Så det er kommet derfra. Og så bare... Det vil sige, det er genetisk, kan man sige. Det er, jeg ved ikke, om det er. Det er lidt genetisk i hvert fald. Så det bare kommet derfra, så jeg bare begyndt at lave musik. Så nu har jeg lavet noget house, noget hip-hop, noget R&B, noget soul, noget chill-out, noget elektronisk. Jeg har næsten lavet det hele. Det er det, jeg godt kan lide ved dig. Du er meget alsidig. Du kan lave mange forskellige ting, kan du ved mig? Man kan booke det til en hip-hop-party, så spiller du det fedeste og friskeste hip-hop. Der er en af der skriver til mig, bro, på Skype. Nå, men kan du klokke af, eller hvad? Er det der server-gives igen? Ja, bro, men bro, hvor dejligt de er. Ej, nej, men det er det, du kan spille til mange forskellige ting. Ja, så kan man booke det til sådan noget helt mainstream, og så spiller du bare det. Det er jo også, altså, det er både en fordel og en ulempe, ikke? Altså, så i nogen. Det fyr, man tror, vi skal bare sige. Bare lægge den til mig, jeg skal nok drikke. Ja, okay. Men ja, hvad hedder det? Lad os lige se her. Hvad er en god DJ for dig? En god DJ for mig? Ja. Svært. En god DJ for mig, det er en, der kan... Altså, der har god teknik, og samtidig kan bedømme og holde crowd. Altså, en, der kan finde ud af at spille efter de gæster, der er til en fest. Ja. Måske skal han ikke stå og spille Ty Dolla Sign, hvis der står 73-årige damer på dansegulvet. Ja. En, der er god til at bedømme gulvet, og samtidig kan spille op for en fest. Og samtidig skille sig ud fra andre DJ's. Det er det, der gør en DJ til en rigtig god DJ. Ja. I mine øjne. Du har drama. Kunne du ikke finde skærbrand, eller hvad? Nej, bro. Vi gør det der landsby-style, kom nu. Har du et spørgsmål til dig selv? Et spørgsmål til mig selv? Ja. Den er svær. Altså, hvorfor er jeg så gruis? Ja, det er faktisk et rigtig godt spørgsmål. Det er det. Du laver mange damer, gør du ikke? Stille ud. Pelle griner her i parkbunden. Bro, jeg ved i hvert fald, ikke? At der er mange bitches, der vil lægge i shit. Skål. Skål. Ja, kan du ikke fortælle lidt om din baggrund? Fordi din mor, hun er fra New York, ikke? Mm. Min mor er fra New York, og min far er der fra Danmark. Okay. Det der æv, kan du ikke lige få chillet? Det er meget interessant, jeg vil gerne vide. Det er der mange, der ikke ved jo. Min mor kommer fra en afroamerikansk familie i USA. Mm. Og min far er... Er du mulat? Er dansker. Det hedder, hvad hedder det? Quadron. Quad something, et eller andet. Ligesom hende, der sagde. Det vil sige, din mor, hun er her. Min mor, hun er. Mm. Og din far, han er... Han er bare dansk. Ja, okay. Fra Aarhus. Så du spiller, at du blev booket på scenen om torsdagen? Ja, jeg er blevet booket. Ja. Det er rigtig fedt. Så nu det er mig, der booker DJ's ind om torsdagen til Dirty. Så hvornår booker du det, mand? Er det rigtigt, at på scenen om torsdagen, så må man kun spille 20 sekunder af hver sang? Det der med det er, tit så er det sådan tracks, vi spiller dem, de fungerer ikke længere end første vers og omkød. Hvad med i Start It Up, der har Fabulous det bedste vers i fjerde vers? Hvorfor må man ikke gøre det? Det må man også gøre.
Du har aldrig mig sådan, at jeg spiller den, så spiller jeg faktisk. Ja, okay. Jeg kan ikke tåle, at hver gang så skifter de sang, når Jay-Z han skal rap. Jeg kommer aldrig til at kunne føle sang, hvis jeg ikke kan høre et Jay-vers, jo. Bro, tilbage til det der med bitches, ikke? Du har Tinder, har du ikke? Nej, det har jeg faktisk ikke. Ej, hvor han lyver, bro. Ærligt? Jeg har ikke sendt. Hvor mange matches har du? Hvad med fuck er det der? Hvem er det der? Åh, oh! Oh boy, lige pludselig. Gør der Oscar? Hvad skal der være der bordel, I har kørende hernede, mand? Bordel? Det ligner sig, jeg kommer udefra. Det er Gaffhausen. Det er bordel. Skål. Skål med... Ja. Bare lægge den, hvis du vil. Drink om lidt, er det galt? Fabian. Hvad synes du, Oscar er great til? Jeg synes, Oscar er great til. Ja, oh boy. Oscar Knudsen. Oscar Knudsen. Han er god, han er god teknisk. Han er god til at spille for crowd. Han er god til at bedømme crowdet og spille alt efter det. Og stadig holde sin egen stil. Jeg har set ham på Sunday mange gange. Han spiller det der Barbie Girl nogle gange. Vi snakker om andre DJ's. Hvilke er dine favoritter? Altså, hvis du kunne vælge tre, som du beundrer i skal det være i Danmark, eller? Nej, i hele verden. I hele verden? Ja. Okay. Jeg er stor fan af DJ AM, som desværre er død. Så er jeg stor fan af DJ Craze. Ja. Hele den der sådan, hele den der nye bølge af DJ's, der sådan går nye veje. A-Track også. Stor fan af A-Track. Hvad fik det til at være DJ? Altså, det var nok bare min sådan passion for musik, og det der med at kunne give folk en god oplevelse. Mm-hmm. Jeg var rigtig lille, da jeg startede med DJ. Jeg købte en mobilanlæg og modspillede til 15 års fødselsdag og sådan noget. Bare det der med at kunne give folk en god oplevelse, og det ved jeg ikke. Ja. Hvad for en sang er din yndlings at spille? At spille? Altså sådan all time eller lige nu? Begge ting. Altså all time. Jeg er kæmpe stor Fabulous fan. Lad være med liv, bro. Hvad siger du? Han prøver mig glad, bro. Kom nu, man. Hvad så, hvis han er ærlig? Har du nogensinde hørt, jeg har spillet sat, uden jeg spiller Fabulous? Det er faktisk rigtigt nok. Jeg spiller altid Fabulous. Hvis spiller tidligt, så spiller man spiller Youngin, eller spiller... Hvad hedder den? You Be Killin' Him med Ryan Leslie. Spiller senere på aftenen, så spiller man mere noget... Hvad med all-time favorite? All-time favorite? Ja. Fab, Jay-Z... Altså, spil på klubben? Sang? Ja. Du har ikke nogen sang, du tænker, okay, den her hver gang jeg lægger den, så får det en sindssyg følelse. Altså, alt hip-hop... Bare alt hip-hop? Lige der omkring år... lige der omkring år 2000, den der bølge der, DMX Party Up, alle de der tracks der, de holder hver gang. Ja. Men lige nu, den der DJ Mustard bølge, den føler jeg helt vildt. Ja. Det var også fedt i torsdag, så spiller du fire YG tracks efter hinanden. Men det er også okay. Det, der er fedt. Jeg kan godt lide, når folk de spiller noget til bitches, så der er bitches på dansegulvet. Og så kan jeg også godt lide, når de nogle gange lige spiller lidt til guysene, så man får den der turn-up-følelse, du ved, ikke? Men hvad tænker du? Jeg tænker ikke så meget. Jeg tænker, at jeg ikke spillede fire YG tracks i træk i torsdag. Det gjorde du, bro. Lad mig lyve, mand. Er du gerne en gazette, du laver, mand? Okay, du til en fest, altså, der er 35 shababs. Og du skal gøre sådan, at de ikke vutter hinanden. Lægger du dem op på disco, eller? Nej. Men, når du DJ'er, så er der sådan nogle trip mennesker, som hele tiden vil komme gratis med dig ind, ikke? Mm. På disco, ligesom mig, for eksempel. Ja, ligesom dig, ja. Ja. Hvad er det sygeste, en pige eller en dreng har gjort for at komme med ind på disco med dig? Sådan der, det der, please. Du ved. Har det givet dig en sukker dæk nogen gang? Nej, det har det faktisk ikke. Ikke endnu. Det kan være, det ikke kommer. Endnu, okay. Det kommer forhåbentlig. Hvad med dig, Oscar? Jeg var en sukker dæk? Ja. For at komme gratis ind på Sunday. Jeg har sgu oplevet. Bro, men det er ordentligt svært at komme ind, bro. Så er det sammen. Det er klart, når du lægger den der skjorte, det er svært for dig at komme ind. Jeg lægger aldrig den her. Så er det samme, Brie. Er der ikke nogen, der har gjort eller helt det der fucked up for at komme gratis ind, du ved det der? Eller spurgt dig om et eller andet? Altså, ikke noget sukker dæk i fucked up, Joe, man. Ja. Nå. Har du et spørgsmål til ham, bro? Ja. Forresten. Jeg har fundet tre plader. Du må gerne fortælle mig lidt om, om du kender artisten. Og også om, hvad du synes om deres stil. Du må gerne vise det til kameraet også. Den første her er Jaroslav Checking In. Kender du ham? Det er Demas polske fætter. Wow. Han har lagt det der. Checking In. Hvad siger du til det? Han har lagt det der. Kan du godt samle den, tror du? Jeg vil godt kunne samle den, tror jeg. Det vil nok blive svært. Det vil nok tage mange timer. Vis den til kameraet her. Han har lagt det der. Han laver det der. Ud af munden. Hvad
Hvem er ham her? Kender du ham? One Lover Fortis. One Lover. Ligger du der hvide sat? Altså, stilen er rød jo. Kan du lægge den? På Zen? Kan du lægge den? Ja, jeg kan godt lægge den der. Hvad er det mest trippe at være DJ? Det mest trippe at være DJ? Yeah. Uden tvivl. Sangelsker. Her er bare number one. Det er det værste. Hvad gør du egentlig, når folk kommer? Ligesom for eksempel, jeg kan huske i gamle dage, hvor jeg bussede rigtig meget, ikke? Ja, du var slemt. Jeg dræbte Oscars liv, Møllers liv, og også dit liv. Du dræbte også mit liv. Ja, men det var, vi kendte hinanden lidt bedre, ja, så det var sådan der. Men Møller ikke, han holdt ud, bro. Altså, jeg kom op drunk, jeg siger til ham, BRI! Hvad blev den der sang, bro? Hvad blev den der nye med Rick Ross, du, og der kom, du ved, det der sofistikerede mennesker, ja. Så BRI, kom nu, please, bro, man, kom nu, man. Du har også lavet den der på mig. Ja, men du ved, også på dig, Oscar. Hvad er det der mest trip? Ja, det er det. Undskyld, bro. Jeg undskyld. Det er uden tvivl det mest tætte. Hvad gør du, når folk kommer op og siger, okay, nu er jeg også overdrevet, ikke? Er du også? Der er ikke nogen, der er ligesom dig på dit game heroppe. Ja. Men hvis der kommer det der strid, det der, hej, vil du ikke spille med dine? Det der, de viser telefon. Ja. Hvad gør du? Det sker hver eneste video. Afviser, jeg ved, hvad Pelle gør. Jeg har set Pelle på disco. Pelle gør sådan der. Hvad så du? Er det bedre? Jeg har faktisk engang, den svedeste jeg nogensinde har oplevet med det der, det var en pige, der kom ned til mig og sagde, hey, vil du ikke spille den her? Og så gav hun mig et kort, som om det var et visitkort. Og så var der et billede af Sean Paul. Og så stod der, hvad det hedder? Wow. Fanden var det? Hvad fanden hedder den? Get Busy. Get Busy. Ja, helt klart. Så var der bare et billede af Sean Paul på en visitkort, stod der Get Busy. Så sagde, vil du ikke spille den her? Okay, det bliver jeg jo nødt til nu. Det er jo stilet. Så hun har bare prænt. Så Sean Paul tre gange den aften. Kun for indskyld. Ej, det er også det gode stil. Men det er også sygt, ikke? Hun har bare prænt det ud, som om det er visitkort. Det der, hun skal have den hver gang. Du ved, hun havde 100. Hun er en stærk, det der. Hun tager lige kortene ned. Havde hun duet? Ja, hun duet i konger. Hvad er det største, du har spillet til? Det største? Roskilde. Med Niklas? Ja, Roskilde med Niklas. Og Distortion sidste år? Distortion sidste år. Det fedeste job, jeg nogensinde spillede, var Distortion sidste år. Bortset fra, at folk lavede så meget rav, så vi blev nødt til at stoppe. Jo. Det var sindssygt, jo. Men jeg kan huske det. Nej, men det er bare fordi... Nej, det er mere, der glemte. Han glemte det. Nej, det er fordi, det var sygt, fordi at du var... Da du begyndte at spille, ikke? Der blev festen afbrudt 5 gange. Ja. Du ved, det er sindssygt, det er shit. Der var 10-15 lapper, jo. Mennesker, ikke? Omvendt. 10-15 lapper, mennesker. Har du groupies, bro? Jeg snakker ikke kun om bitches, også guys. Også guys, nu skal man ikke sidde og brag, jo, men altså, der er nogle visse mennesker, som tit er der, når man spiller. Og tit, altså... Giz! Sådan at du ved, hver gang du spiller, så er det de samme. Altså, det sker, at der er de samme mennesker, der sådan er lidt. Men igen, nu vil man heller ikke sidde og brag. Hvad, tror du er i Serbien, eller hvad? Det er sindssygt, jo. Åh, det gør jeg godt, jo. Du må hamlede op i det der tøj der, på Zen torsdag. Dengen, hvad siger du til ham? Ikke så meget. Jeg tænker... Læg et spørgsmål, Brim. Ja, rolig nu, ikke? Man tror, han kommer her for at bose kun, ikke? Det der var lukket til fuld hygge pizza, mand. Nå ja, hvad hedder det? Ja, nu har jeg glemt det. I'm shroom, mand. Hvad sker der? Okay. Godt spørgsmål. Du er en af de eneste, vi skal interviewe i dag, der ikke har dame på mere. DJ. Låsens. Hey. Jeg skal være single. Følger du det, Brie? Fungerer bedre. Mere tid til at lave musik. Jeg tænker bare, det er svært, når du DJ'er, bro, ikke? Hvorfor? Der er mange gis hele tiden. Hey. Så det er svært at have dame på, bro. Ja, det er svært at have dame på? Ja. Ja, mega svært. Det er også det, at jeg ikke har dame på mere. Jeg kan godt føle det, bro. Ja. Vi klipper det bare ud. Det er faktisk et rigtig spændende spørgsmål, ikke? Det synes jeg selv i hvert fald. Hvad foretager du dig, inden du tager ud og spiller? Inden, altså lige inden. Har du, ja. Har du nogle ritualer? Træner du for eksempel? Eller slaffer du den? Ja, ligesom jeg sover aldrig faktisk. Drikker du en kop grøn te med lime i? Nej, så meget ritual, men det gør jeg ikke. Nej, det jeg gør, inden jeg går ud og spiller, er altid lave musik lige inden. Okay. Så man er helt inspireret og helt sådan... Og så er du in the mode-agtigt. In the mode-agtigt. Ja. Hører altså musik sådan 1-2 timer op til-agtigt. Ja. Bare så man lige er i stemning. Men det kommer også... Det kommer an på, hvilket job man skal ud til, selvfølgelig. Altså hvis jeg skal ind og opvarme en klub i starten af åbningen, hvor jeg ved, at jeg skal stå og spille noget 90'er R&B stille og roligt, så er det ikke, altså så sidder jeg ikke og turn up derhjemme sådan lige inden.
efter festen, ikke? Mm. Så er du bare hjemme og slapper. Eller lægger du den der flæskesteg på Istergade? Ej, det gør jeg aldrig. Altså det jeg gør efter festen, det kommer an på, hvordan festen har været, og hvem der er med mig efter festen. Ej. Vældig, de der parter, de er lidt for stream her. Kom nu, man. Fuck de der parter. Vældig, når man er DJ, ikke? Ærligt. Ja. Du kan kun svare ja eller nej. Er det nemt at lave gigs, hvis du er DJ? Ja. Ja. Er det nemt at lave DJ, bro? Om det er nemt at lave DJ? Nemt at lave DJ? Ja, lav ham. Hvorfor spørger du mig? Hvis det er en gigs, bro, kom nu. Vil du ikke lave Lilja, eller hvad? Jeg vil lave Lilja. Ja. Jamen, min søsters veninde. Og hvad så, bro? Hvad min søster, hun er 17. Jeg kan ikke lave de der 17. Så kan jeg gøre, at du har lavet på Marley. Ah, which room, man? Du laver ikke særligt. Hvordan smager det, Richard? Det smager dejligt. Skål, Bri. Skål, den er vanilla twist, ikke? Skål, Bri. Fremtiden er lidt, at jeg gerne vil leve af min musik. Leve af mine produktioner, og samtidig komme ud og spille som artist. Men igen, altså... Som 40-årig kan jeg måske ikke stå og spille trap-musik, vel? I, Men har du tænkt dig at DJ så lang tid? Ja, jeg har tænkt mig at DJ så lang tid, jeg kan holde til det. Mm. Men igen, det er også fordi, det hænger sammen med min producer-karriere. Lige præcis. Så jeg vil gerne ligesom ud som artist mere end som DJ. Nu har jeg startet som DJ, men nu er min sådan producer-artist-karriere begyndt at komme lidt frem. Mm. Så forhåbentlig kan jeg komme mere ud på det med årene. Lidt DJ Khaled-agtig, ikke? Ja, de der kærlighed, der er. Ja. Nu har du spillet, nu skal du spille i, du har spillet i Paris, mand. Ja. Fortæl lidt om det. Jamen, fortæl om, hvad for en klub det er, for folk tror bare, det var sådan noget rare noget, ja. Det er noget sindssygt noget, ja. Helt klart. Jamen, i januar blev booket på Social Club i Paris. Ja. Til at spille, altså de bookede mig også igen, ligesom Berlin har gjort, på mine sådan, producer-ting. Okay. De har hørt min musik på SoundCloud, YouTube, sådan noget. Okay. Så skrev de, vi vil gerne have noget perform, så spille en time, kom ned den, tror den 28. januar, eller andet. Så var jeg dernede og spille. Helt sindssygt fest dernede. Altså virkelig, det er undergrund i forhold til Danmark. Mm. For Danmark er meget det der, altså du skal lige spille lidt Eve-nummer og noget folk kender. Bare lige sådan for, altså ligesom at holde crowdet. Men dernede var det ren undergrund. Jeg spillede, tror jeg spillede 95% sange folk ikke kendte. Så det var helt... Og folk var stadig tørre. Folk var stadig tørre. Det var aldrig sket i Danmark, det der. Det er meget slemt. Rigtig slemt. Selv på undergrundsklubberne i Danmark. Og jeg kan forestille, det piner jer DJ's lidt. Gør det ikke det, at du ikke... Jo, det du har lyst til, du har da lyst til at spille det, du lige har downloadet derhjemme måske. Du er da træt af at spille den samme sang i 100 gange. Altså, alle DJ's i Danmark vil gerne, eller alle DJ's over det hele, vil gerne skole folk lidt. Yeah. Det vil vi gerne. Altså, jeg vil gerne nogle gange stå og spille noget andet musik, end det jeg gør. Ja. Når man står og skal holde crowd. Men igen, det er også en del af det at være DJ, ligesom at kunne spille for crowdet, i stedet for bare at spille det, man selv kan lide. Mm. Men nogle gange vil vi selvfølgelig gerne, altså jeg vil gerne stå og spille det, jeg selv kunne lide en hel aften. Men det er bare ikke altid chancen byder sig. Har du det godt sådan, når du tager på disco, så kigger du, hvem er DJ i aften, der tager jeg hen. Og ikke kigger så meget på, hvad stedet er. Jo, det er også fordi, I er inde i det. Jeg tror, altså næsten alle, der går i byen, kigger ikke på, hvem der DJ er, synes jeg. Tror du? Jeg tror, der er mange, altså, der ikke gør det i hvert fald. Altså, de fleste i vores omgangskreds, så kigger man, okay, hvor spiller de forskellige DJ's, man nu kan lide. Og så tager man derhen. Ja, det er også andet, i jeres omgangskreds. Men udover det, så er det fælles. Så føler du bare, det sted. Det er også fordi, I går op i musik, og I har styr på jeres musik. Mm. Så I ved, at hvis det er en eller anden, der spiller, så er der god musik der i aften. Hvad er det mest pinlige, du har oplevet som DJ til slut? Det mest pinlige? Ja. Mest flævig. Jeg har oplevet mange pinlige ting. Der har været rigtig meget med, hvor strøm er gået. Det er det værste som DJ. Strøm? Ja. Jeg har haft mange problemer på altså alle mulige klubber, hvor strømmen det bare går. Så står du der som DJ. Og folk står bare, what the fuck, where's the music? Ja. Yeah. Yeah. Er det det mest pinlige, synes du? Er der ikke sådan noget fucked up? Det var ligesom Jannik Smed, han pisser altid i flasken under DJ. Det har jeg faktisk aldrig gjort. Jeg har heller ikke haft nogen damer nede under pulten endnu. Det er fordi, han gider ikke at tage på toilettet, ikke? Så tager han en flaske, så pisser han ned i. Det vil jeg ikke gøre, det der. Jesus, det er sygt. Tusind tak, fordi du kunne komme, bro. Jamen, det var fornøjelse. Det var fucking stilet. Har du et eller andet spørgsmål til ham? Hvad synes du om det? Kan du godt lide det? Ja, jeg kan godt lide det. Fuld pizza hygge, ikke? Bordeller. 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 Nej, der er ikke nogen piger i dag. Det skal nok komme, Brie. Det kommer efter. Du må lige fortælle nogen. Fabian. Altid en fornøjelse. My brother. The spin. Det er der nye shit. Folk kender det ikke, G. Giver dig en. Ha ha ha.